Jamen, det er jo en landår. Dagens lille... Ja, der er lige et par enkelte steder, man godt kunne adressere. Men det jeg vil vise, det er det her. Hey. Hvis I kravler rundt under jeres bil en dag, og der er sådan noget rødt noget der, meget anderledes farvet end det andet, og det er også der, så betyder det noget, der sidder løst. I det her tilfælde kunne det godt bare være heroppe fra, at panhardstangen sidder løs. Fordi hey, så knupper den lidt ruststøv af, og det farver der. Og det kunne også godt være det dernede. Den er altså nemlig ikke helt ud, som om at den sidder løst. Så det er bare, den gnaver bare af metallet, og så bliver det sådan en farve. Så ser man den farve, så skal man lige være lidt vågen. Ja, og det kommer også til at blive dejligt, fordi så kører den bare bedre, det er sådan noget, du ved. Så drejer den, når man beder den om at dreje, i stedet for at man lige skal dreje, og så lidt modhold og noget. Det bliver skide godt. God dag derude.